Jeg hedder Lene, og det her det er Baby Steps Anbefaler. Baby Steps Anbefaler handler om baby- og børneprodukter, som jeg, Lene, har afprøvet, prøvet og gennemtestet i forhold til, hvad synes jeg egentlig om det her produkt til at bruge til min baby, mit barn, hvor funktionelt er det, hvad var godt, hvad var skidt, hvad kunne gøres bedre, hvornår fungerede det, hvornår var det et dårligt valg. Det er altså en serie af videoer, som er lavet til dig fra mig, hvor jeg har forsøgt at dele ud af, hvad jeg har ligesom oplever med de her produkter. Jeg har fået Baby Dreamer Junior-tasken, Baby Dreamer Mini Me i gave fra Baby Dreamer til test for Fluke og for at se, om jeg ikke vil give et review af, hvordan den her taske den fungerer som junior-taske. Og det bliver ligesom de andre videoer en 5 ting, jeg synes er nice, og 5 ting, som jeg savner. Og først så kan vi bare lige kigge på tasken her. Det er en lille sort rygsæk. Størrelse ikke så stor. Og første ting, som jeg synes er mega smart ved den her taske, det er, at den har små rum ned i. Så den er nem at organisere, både for mig, men også for Fluke at finde rundt i, når det er sådan, at han skal kigge ned i den. Rummene hernede er faktisk så store, når den ikke er fyldt, at de sådan ligesom kan gå ind og røre ved hinanden, så man kan egentlig fylde helt ind til midten i opdelt, men man kan også fylde væsentligt mindre i, og så er der bare et stort fællesrum hernede. Så er der et rum, hvor der kan være en iPad. Det er sådan en god ting, når man skal på tur, at man lige kan have iPad med. Vi bruger den nemlig rigtig meget til lange ture, hvor vi skal til Jylland, over til mine forældre, over til Jimmys forældre, ud og køre med bus eller tog eller et eller andet. Så har han faktisk alle sine egne ting hernede i. Så når vi står ind i bussen på Combardo, jamen, så alt, hvad vi skal bruge til ham, til overfarten, pusle, taske, det kan han selv have med. Så han har en iPad, for det meste måske bare en telefon, eller en bog. Det er lidt forskelligt, hvad vi har med til ham. Den kan indeholde en lille blæ eller to. Der er god plads til en snack. Sænksalve til en rød rumpet. En hue til, når det er koldt. Solhat til, når solen den skinner. En ekstra trøje til, når det bliver koldt. Et par ekstra bukser til, hvis han hopper i en vandpyt, og hun ikke lige opdager det. En lille smule legetøj. Det er ligesom meget fordi, at jeg er typen som forældre, der ikke magter, at min søn, når vi er på langtur, har en hel masse legetøj med. Men han kan trods alt sagtens fedt et ind. Hans solbriller, som han elsker. Og vandflasken. Bare lige være opmærksom på, om det er en vandflaske, der ligesom holder tæt, når man ligger ned. Det er den her vandflaske reelt set. Ikke ready to go. Nu er det blevet en lidt tung taske for Fluke at have på, fordi at iPad'en ligger ned i. Så der vil jeg måske overveje, at han ikke skal gå med den så længe ad gangen. Men i hvert fald super rummelig, nem at organisere og pakke. Har et ydre rum herude også, hvor man lige kan have en sut eller et eller andet liggende. Han har rigtig meget glæde af de her siderum, hvor han nemt kan komme til tingene. Jeg ved ikke, om de er tiltænkt til vandflasker. Rigtig glad for de her siderum, hvor han nemt kan komme til tingene. Der kan lige stå en snack eller et eller andet her, som han kan nemt selv gå hen og tage fat i, hvis han er sulten. Så det var altså rummelighed, som jeg synes, der er en rigtig dejlig ting ved den her taske. Nummer to ting, som jeg synes er rigtig godt ved tasken her, det er hele bærefunktionen. Nu er den jo blevet ekstra fast, fordi jeg har puttet en iPad ind i, men selv uden iPad'en her, så har vi faktisk en ryg, som er ok solid i forhold til en barneryg. Og i forhold til, hvor meget vægt man reelt set ville putte i sådan en lille taske her. Så jeg kan godt lide opbygningen af den her. Den har to stropper, som arbejder uafhængigt af hinanden. Det giver en god fleksibilitet i forhold til at skulle tage stropperne
af og på selv, hvor de stropper, som sidder sammen, tit er mere rigide og svære sådan ligesom at åbne ud til, at man kan få armen ind i. Det var en ting, som jeg synes er rigtig fedt. For så at sikre, at skulderstropperne så, nu hvor de er så mobile, ikke skvatter af skuldrene, jamen så er der lavet en rigtig fin lukkemekanisme her foran. Must til juniortasker, altså en justerbar bryststrop. Justerbar både i højde, men også i hvor langt den er. Og den er temmelig nem at arbejde med. Den glider, måske lige have fat i den her, den glider ok nemt, men heller ikke så nemt, at den går fra. En sidste, ja, men ok nemt og ikke så den går fra. Så det var en ting, som jeg synes er mega fedt ved den her taske. Tredje ting, som jeg er vild med ved tasken her til Floke, det er, at skulderstropperne her er lavet med ekstra lang nylon, så man kan forlænge dem hele vejen ud til, at man som forældre kan have den på ryggen uden problemer. Den er endda langt nede til mig lige nu, hvor jeg har spændt den helt ud. Rigtig tit så oplever jeg, når vi går afsted, og når vi er på vej hjem fra vuggestue eller fra børnehave, er det jo nu, at han insisterer på, at han selv vil gå med sin taske, indtil han ikke går med sin taske længere, og så tager jeg tasken. Ja, du skal have tasken på, skat. Og ved nogle tasker, der ender det så med, at jeg går afsted med sådan en miniature dims hængende her, som jeg hele tiden skal gå og justere, for at den kommer af vejen. Der er det bare så smart, at de har tænkt på at gøre stropperne tilpas lange til, at man kan få dem på, selvom at man er væsentligt større end en 3-årig. Så det er et kæmpe cadeau herfra. Den sidste ting, jeg godt kan lide ved tasken her, det er prisen. Selvfølgelig skal vi snakke om pris. Den ligger på omkring de 3,99-3,95. Det er lidt forskelligt, alt efter hvad for en forhandler man finder den hos. Men i cirka det prisleje. Og det er jo egentlig det prisleje, som størstedelen af de gode juniortasker ligger i. Altså dem, som ikke er sådan en flimsy kvalitet, som uden skulder, uden brystspændere, og hvor man sådan tænker, det er ikke ergonomisk særlig godt for barnet at kunne have den her taske på. Der synes jeg, at den her den ligger i et rigtig fint prisleje, som er passende for den kvalitet, man får, når man køber tasken her. Så skal vi til de 5 ting, som jeg savner ved tasken her. Og der kan man sige, der har jeg måske, nu har jeg sagt, at jeg er rigtig glad for de her rum. Og det er jeg også til det, jeg bruger dem til. Som ergoterapeut er jeg ikke så glad for, at man har de her siderum, hvor man kan skabe uens vægtfordeling med en meget tung vandflaske, som kommer ud og sidder sådan meget langt ud over kroppens centerlinje, fordi det kræver rigtig meget muskelaktivitet, det kræver rigtig meget sansebearbejdning for barnet hele tiden at skulle lave en counter på den vægt, som egentlig ikke er en normal vægt, barnet går rundt med. Så det skal man i hvert fald lige være opmærksom på, hvor tung er den vandflaske, der sidder i siden af tasken her. Og det er ikke, fordi vi aldrig nogensinde putter drikkedunken i siden af tasken her. Den her drikkedunke for eksempel ikke vandtæt, eller den slutter ikke tæt, så den kan ikke ligge nede i tasken, så må den indimellem komme herop og sidde. Men ud fra et sådan et, hvor langt skal de gå, og hvor ergonomisk er det, hvor sansemotorisk korrekt er det, så vil jeg overveje, om de her rum skal bruges til vandflasker. En anden ting, ting nummer to, som jeg savner med tasken her, det er, at den var en lille smule smallere. Ikke så stor. Fordi rummeligheden er selvfølgelig rigtig dejlig. Så nu laver jeg også sådan lidt for og imod med nogle af de samme ting. Det er dejligt, den kan have rigtig mange ting i sig. Men det er også ikke så godt, at den er så rummelig. Og det er jo fordi, at når tasken bliver alt for rummelig i dybden, altså ud af her, jamen så får vi lige pludselig et træk af vægt den her vej. Det vil sige, at barnet bliver trukket baglæns og skal arbejde rigtig meget fremad, hvor vi hellere vil have vægten i højden. Så at man måske havde kigget på, at tasken var knap så
dyb udad og havde mere, bare en lille smule mere længde for eksempel. Men, eller at man havde kunne trække, ligesom på pusletasken, at man lige havde kunne trække den ind i siderne, sådan så at man sikrede, at vægten den ligesom blev holdt ind imod kroppen og lagt så højt som muligt. Men det er også bare for at være på tværs, at jeg synes, jeg skal kommentere på det. For jeg er jo egentlig også rigtig glad for, at den er dejlig rummelig. Tredje ting, som jeg savnede ved tasken her, det er noget farve. Jeg synes jo på den ene side, det er super sjovt, at den matcher pusletasken, og at Fluga og jeg kan gå afsted med ens taske, og jeg savner måske også noget farve på den. Men jeg er ret sikker på, at min søn er mere til de farvede tasker og noget Paw Patrol print. Jeg er med på, at man ikke bare lige kan købe Paw Patrol print og så sælge det med rettigheder. Jeg siger bare, den er meget sort, og mit barn er virkelig vild med farver. Så jeg savner noget farve. En blå taske. Eller en lilla taske. Vi vil rigtig gerne have en lilla taske herhjemme. Men ellers, rigtig dejligt. Sidste ting, som jeg savner, det er måske, at tasken ikke nødvendigvis kan åbnes hele vejen op. På den ene side er det rigtig smart, at man kan åbne den hele vejen op, fordi man så har en lille pusle pude med her, når man er på farten. På den anden side, så har Fluge på nuværende tidspunkt, som knap... Ja, nu er han... På den anden side, så er det også bare upraktisk, at Fluge han kan komme til at lyne på så meget op, at tingene de vælter ud over det hele. Og han har reelt set ikke brug for at ligge... Altså, han ville alligevel ikke ligge stille nok til at kunne ligge på den her meget lille ryg. Og samtidig så skifter vi ham oftest stående. Så der synes jeg måske, det havde været rigtig fint, hvis den bare havde kunne åbnes her oppe. Og så åbne låget. Men det er min personlige holdning. Overall, så er det en taske, vi bruger rigtig meget. Vi er rigtig glade for den. Vi har også en anden juniortaske. Vi bruger dem cirka 50-50. Den anden juniortaske havde han fået i fødselsdagsgave sidste år. Og er en helt anden model og type. Og de kan noget forskelligt, så det her er en taske, vi er rigtig glade for. Og klart en taske, som jeg også anbefaler, når jeg bliver spurgt, eller når folk på sociale medier siger, hvad for en taske skal jeg vælge til min junior, jamen så er det bestemt også en taske, som jeg anbefaler. Det er en en Økotex certificeret, og det kan noget. Jeg er vild med det. Så hvis I skal ud og købe en juniortaske til jeres barn, så vil jeg da bestemt overveje danske Baby Dreamer fra Baby Dreamer Copenhagen. Så det var, hvad jeg havde fra mig til dig i dag. Men kunne du tænke dig at se flere lignende videoer, så husk at trykke på den der subscribe-knap. Jeg ved godt, at det er en lille ting, og vi siger det alle sammen, og det kommer jo også sidst i videoen, så det er ikke engang sikkert, at du stadigvæk er her. Men hvis du trykker subscribe, så gør det mig rigtig glad. Du må også gerne trykke like. Har du spørgsmål, så skriv det ned i kommentarfeltet. Jeg håber, at vi ses i den næste video. Tak for i dag. Hej.